Go Nyborg handler om at være ung i Nyborg. Det handler om at være aktiv i sin forening. Det handler om at gøre en forskel. Og det handler om at gøre noget for den her by, vi lever i. Så handler Go Nyborg helt enkelt om, at vi vil give dig, vi vil give din forening, nogle kompetencer. Vi vil gøre unge mennesker bedre til at være med i de der diskussioner, hvor der sidder gamle støvede mænd i et eller andet generalforsamlingslokale og snakker om vedtægter og regnskaber. For uanset hvordan man har det, så er de ting pisse vigtige. Vi vil gerne gøre vedtægter og regnskaber mere aktuelle for dig, fordi det er pisse vigtigt for hvordan en forening bliver drevet. Men ikke bare det, vi vil selvfølgelig også lave nogle af de ting, som du i forvejen synes er sjove. Vi vil holde kulturarrangementer, vi vil holde koncerter, vi vil holde turneringer, vi vil lave alt, hvad vi kan komme i nærheden af. Vi vil lave kurser, vi vil være fede gæstetalere. Det her, det er en forening, der kan tilbyde dig en hel masse. Det er en serviceforening, det er ikke en politisk lobbyforening, det er ikke en idrætsforening. Det er en forening, der gør dig dygtigere, der gør din forening dygtigere, der kan give dig nogle redskaber. Hvis vi skal skabe noget unikt, så skal der gøres noget ved det. Kom og vær med til at gøre en forskel. Gør noget for dig selv. Gør noget for os som fællesskab. Gør noget for Nyborg, fordi Nyborg er en pissefed by. Nyborg er en by, der kan noget helt unikt. Vi er en by, der ligger midt i Danmark. Vi er en by, der har fantastiske forbindelser til Intercity. Så vi har allerede fedt foreningsliv. Vi har MUN-konferencer, vi har håndboldforeninger. Vi har alt muligt spændende. Og vi vil gerne lave endnu mere. Vi vil gerne lave endnu flere ting, som kan være en del af den her bys miljø. Af den her bys kultur. Og af den her bys hobbyer, som for eksempel fiskeri, kan jeg se på det. Men nu er det jo sådan, at for at starte et projekt som det her, så er det ikke bare lige til. Man kan ikke bare lige gå ud og få det hele til at køre. Så Go Nyborg, vi ses derude.